Så klokken er 1:30 nat. Om et par minutter. Jeg tror stadig ikke, der er en time tilbage før alt det der uploader. Der er en game video på 18 GB, der uploader der. Der er 29,8 danske, 29 GB. Jeg spiser lige sådan en pakke saltlastinger. Tænk på lige at få noget rigtig mad ned i maven, sådan klap sammen. Jeg har også noget frisk bundebrød med ost og hamburger. Lad os lave sådan en. Altså, jeg skal bare have min vægt ned under 90 kilo. Så hvis jeg tænker, jeg skal selvfølgelig holde lidt igen nu. Nu gør vi lige det nu her. Spiser så ikke noget morgenmad i morgen og så. Så der er min plan at komme op. Inden 9 i morgen. Det er så ikke i morgen, det er så i dag. Så det bliver nok nærmere 2:30, før jeg kommer til at sove. Så det er så ikke mere end under 6 timer så. Yes, lad os spise alt det her. Hamburger, så det er færdigt. Sådan der, lad os lige skære den over midten her. Så smager det fint, så jeg går lige til bollebrød her. Det er sådan en mellemting mellem franskbrød og sådan lidt bare. Smager fint. Jeg tror det hedder bollebrød, rygebrød. Det smager også godt med hønsesalat og tunsalat og sådan noget. Passer det fint. Bare ost med hamburger. Yes, med at gå ind og se videre der på Netflix. Jeg har simpelthen brugt flere måneder på at se de der 2 sæsoner der. Så jeg kan faktisk nå at se sæson, så mangler en episode. Så lige op og kigge videre der.